Må jeg lige sige noget engang? Jeg tror ikke, at det her bliver det mest interessante, I har set i jeres liv. Især ikke på den her kanal her. Fordi det her er en Audi A8. Og det er det, som Mette Frederiksen kører. Og Dan Jørgensen har også haft en. Jamen der Jeppe Kofod, han har sgu også en nu. Men så ikke helt alligevel. Og det er også derfor, vi lige står her i dag. Fordi det her, det er en A8, men det er en S8. Så i stedet for 245 heste, som Mette Frederiksen kører rundt og sviner i sin dieselbil, så er det her en benziner med 520 hestekræfter. Altså den ledeste A8, man kan få. Og det passer meget godt ind i den ånd, som jeg repræsenterer, som er kapitalisme. Og det sjove er, at min hverdag er fyldt med biler, men det er meget, meget sjældent, at jeg tænker på Audi S8. Meget sjældent. Jeg tror ikke, jeg har tænkt på den i måske 8 år. Så derfor er det måske meget sjovt endelig at få lov til at prøve at køre i en og opleve en. Det eneste, jeg husker ved S8'erne, det er, at der var en version engang, som havde en 10-cylindret Lamborghini Gallardo-motor. Som ikke lød som en Lamborghini Gallardo, men det markedsførte de så i hvert fald på. Det husker jeg. Det vi lige skal holde fast i her, inden I begynder at klikke væk, det her er jo det ledeste inden for det her A8-segment. Men er den hurtig? Ja. 520 hestekræfter fra 0 til 100 på 4,2, og fjernbegrænserne og kører den cirka 500 km i timen. Det er fint. Det er jo ikke det, det handler om, for det her det er og bliver aldrig nogensinde en sportsvogn. Det er en lang pølse, som kan accelerere hurtigt, og så ser man ser meget autoritær ud. Det er derfor, ministerne kører i dem. Men der er også en anden grund til, at jeg har valgt at tage en Audi med i dag. Det er jo fordi, at jeg kan jo se på vores seertal, jeg kan jo se på vores videoer, at de videoer, som I godt kan lide, det er Audi'er. Jeg ved sgu ikke. Jeg ved ikke om jeg er Audi mand, men altså det her er måske mere et eksperiment, fordi af de Audi'er vi har vist på kanalen igennem tiden, så er det her nok den mindst rebelske der er. Altså det kan godt være det er en S8, men for fanden altså. Det er jo ikke det en 20-årig dreng i Slagelse vender sig om efter på gaden. Er det det? Det tror jeg sgu ikke. Men det er måske heller ikke til en 20-årig dreng det her. Det er måske til mennesker som er lidt mere sofistikeret. Jeg er i hvert fald ikke en af dem. Det er bare jeg skal ikke have sådan en her. Det jeg tænker, når jeg kører den her bil, det er, at jeg føler mig som ministerchauffør. Det gør jeg. Fordi er det en involverende bil, det her? Nej, det er det ikke. Det er en meget, meget behagelig bil, men det er jo fandme også lidt kedelig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg kan da godt accelerere lidt i den, hvis jeg gerne vil have det, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi laver det i 0-80. Hvor har det? Har den launch control? Det ved jeg sgu ikke. Lidt. Jeg tror på, at det er 4,2 fra 0 til 100. Oj, det er skævt nok. Men det, jeg synes er interessant, det er afskrivningen på den her bil her. Fordi nu er den her bil fra 2012. Og i 2012, der koster den her bil her, altså, jeg ved ikke engang, hvad den koster, fordi der er så mange options på. At startprisen er i hvert fald 2,3 millioner kroner. Det vil sige, at i 2012, der koster den her 50.000 kroner at lease om måneden. I 2013 kostede den 45.000 at lease om måneden. Men i 2020 koster den 4.000. Inklusiv moms. Og det er det, der er interessant, fordi afskrivningen på de her biler her, det er ligesom at gå ned i Superbrugsen og købe en koldskål, drikke den, og så gå tilbage og få penge tilbage. Du får ikke så meget tilbage. Folk vil ikke høre på dig. Altså, bilen har jo ikke ændret sig. Det er jo for helvede stadig den samme motor. Og det er jo stadig, der er jo ikke sket noget. Den koster bare lige, 45.000 kroner mindre om måneden, end den gjorde, dengang den kom. Det er sgu da en case. Og det er derfor, jeg synes, det er meget sjovt, det her. Fordi folk har fandme tabt mange penge. Det er sjovt. Det kan godt lide sådan noget. Det kan godt lide, når folk tager penge. Så er vi inde i flagskibet fra Audi. Og prøv lige at lægge mærke til, hvad man kan her. Inden man ruller vinduet ned bag, så se her. Det er gardinerne. Det sætter dine børn altså også pris på. Det er ikke kun ministeriet. Og der er også en til helt bagpå. Altså til den store ting der. Der kan vi lige vende kameraet om og kigge. Det er den der. Hvordan er det der? Det er den der. Se. Det virker sgu stadig, ikke? Og se her. Prøv at se det her. Den har seriøse lamper inde i bilen, ligesom du har i dit klæderskab. Hvordan fanden er man tænder dem? Der. Se der. Det er sådan en kostalslampe. Kameraerne kan I se der. Jeg ved ikke, om der er interessant, men man kan se hele bilen der. Så kan man se op fra. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer.
men det er et eller andet med nogle algoritmer og nogle kameraer i siderne. Sådan. Jeg har aldrig fattet noget som helst til det her. Jamen, er der en satellit, der holder øje med en? Det er sgu ikke, hvad. Men der er også kamera bagud, der er kamera alle steder. Men nu kører vi. Skal nok holde mund. Vi starter selvfølgelig ud i det ledeste mode overhovedet. Den har 5 forskellige modes. Den har efficiency, comfort, auto, dynamic und individual. Og vi står bare i dynamic, fordi det er der, hvor den indstiller sine ting selv. Det vil sige, lige nu der burde den faktisk være rigtig led. Og så tager vi den lige ud af det her D, og så tager vi den i manual mode. Det vil sige, at du har en ministerbil, hvor du kan skifte gearne på rattet selv. Det er mærkeligt. Den kørte hurtigt. Er I parat? Skal vi lige høre den? Nu hører vi den her lyd her. Ja. Det synes jeg er lidt imponerende alligevel. Det her, det skulle være den ledeste S8'er, der er, og den lyder jo, hold kæft, hvor er den stille. Motoren i den her bil her, det er en 4 liters TFSI-motor. Det betyder turboer, og det er 650 Nm og 520 hestekræfter. Jeg har sagt, hvor hurtigt den er. Den siger fandme ikke meget. Prøv at høre den her motorvejs kørsel her. Men den lyder bare ikke lige så vildt som de gamle, men det er nok heller ikke det, der er mening. Altså prøv at se på den. Det ligner jo ikke, at den lyder godt. Gearkassen. 8 trin. 8 trin triptonen. Meget, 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 meget blød. Og ikke specielt involverende. Ej, det her det minder mig om arbejde for FDM. Shit, mand. Standard, der kommer bilen med luftopfjedring og variabel dæmpning. Så du kan simpelthen selv bestemme, hvor højt du vil have den. Hvis du skal ind i en skov og smide et liv ud af bagagerummet, som nogle russere bruger den til. Det har jeg sagt før, men det er rigtigt. Så kan du så hæve ride-heighten på den. Det er jo det, man kan på de her biler her. Det er fans. Det er alle mine fans her, 14 år. Fedt. Jamen, det er fedt. Men tak fordi I ser med. Ja, selvfølgelig. Ja, det er skidesødt, ja. Den er ikke hurtig, men det er sødt, du prøver. Altså, jeg er jo relativt historisk interesseret bilhistorisk. Det jeg synes, det er spændende at se, hvordan tingene har udviklet sig. Og jeg kan lige sige, at jeg gik lige i nogle gamle bilbøger, og så kiggede jeg lige, hvordan S8'eren egentlig har udviklet sig gennem tiden. Kunne I tænke at høre det? Fordi I har ikke noget valg, nu kommer det. I 96, der kom den første Audi S8. Altså den her hurtige version af A8'eren. Og den havde en 4,2 liters V8 med 340 hestekræfter. Det er ikke meget for så stor en bil, og så lang. Men så i 2006 og frem til 2011, der kom den her 5,2 liters V10'er med 450 heste direkte fra Gallardoen. Direkte, siger de, bare neddroslet til ikke at være så spændende. I en ny S8'er, det er det. Ja, og så kom den her, og så kørte den frem til 2019, og så sidste år, der kom der en ny version af den her, lidt faceliftet, men med præcis den samme motor, bare med noget hybrid drive også. Så det er det samme, og bare meget dyrere, og sikkert et stykke, fordi det er utestet og sådan noget der. Så det her, det er helt klart det, man skal have. Jeg siger ikke en skid. Jeg siger ikke ting. For helvede, altså. Okay, nu tager jeg kameraet i hånden, og så kan vi kigge på nogle detaljer på den her bil her, for det er vel for pokker, det folk gerne vil. Typisk Audi front, alt for stor og alt for meget julelys op foran der, og så ser det så ud som om, at de her bakspejle på Audi altid har en eller anden sygdom. Sådan med spedalskhed, de er altid meget store og klumpede, og det ser helt forkert ud der. Men det er fordi, de har så mange ting, der kan gøre, at man ikke kan køre galt eller sådan noget der. Og så er der længden på bilen. Den er voldsom. Jeg har været nødt til at trælle tilbage for at få den hele med. Klassiske S8 hjul her, det er jo selvfølgelig en standardbil det her, det er klart. S8 Calibra, og kommer bag på her, så kan vi se, at den har 4 udgangsrør, ligesom S'erne har. Det er jo ikke en RS8, det har de åbenbart ikke lavet endnu. Det er meget sjovt med ovale rør. Men de her flagskibsmodeller fra Audi og Mercedes BMW er ikke spændende at se på, det er heller ikke meningen. Der hvor det er spændende at være, det er indeni. For der er flere gadgets. Prøv at se her. Her for eksempel, der går vi lige ind. Nej, forresten, de har det her. Klart. Det har alle biler. Nu næsten i hvert fald. Der er S8'eren her, ikke? Og det er fordi det er S8'eren, så er der meget carbon, fordi man skal lige tro, at man har en sportsvogn. Så der er carbon her. Der er carbon på det her fuldstændig enorme armlæn her. Og der er også carbon i dørene, sammen med rullegardiner. Der er altså ikke mange biler, der har den her. Det ligner en lang kartoffel, men den føles godt. Eller gashåndtaget til et fly, det kan det også godt være. Og så bare Audis normale layout her med den her lille pude her, som man ikke forstår noget af. Og så en screen, som virkelig popper hurtigt op. Prøv lige at se her, nu tænder vi den lige. Det går altså lidt hurtigere end på en XC90, vil jeg sige. Stor rød startknap, hvis du kan lide sådan en der. Og så er der også et askebær. Et stort Audi askebær. Og jeg vil lige sige, bare lige til info her. Jeg har aldrig nogensinde set en bil, hvor man, som har opfordret så meget til at ryge som den her.
Der er en til her. Hvad fanden? Det er helt vildt det her. Det er ryger. Det er ligesom at være på blikket det her. Der er jeg sgu bare altid. Det jeg synes er interessant ved sådan en A8, det er jo, at den er jo ikke særlig gammel. Altså modellen. Den kom i midten af 90'erne, hvor Mercedes S-klasse og 7-serien havde været der i millioner af år. Altså, den penetrerer lige pludselig et marked, som er ret svært. Men jeg fandt nogle tal, altså nogle salgsstatistikker fra Tyskland fra 2008. Og det er altså ret interessant læsning her, fordi i 2008, der var der indregistreret 4.446 A8'ere i Tyskland. Samme år, der var der indregistreret 4.226 7-serier. Og så S-klassen, Mercedes har jo så 8.000, dobbelt så mange. Men der er flere A8'ere end 7-serier. Hvorfor fanden er der det? Jeg tror også, grunden til, at Audi er så populær, det er jo nok også fordi, at de kommer jo med nye ting hele tiden. Jeg ved godt, Mercedes altid har været den, der har været sådan lidt mest revolutionerende på teknologi og sådan noget. Og det har de også været. Men de har bare ikke været revolutionerende på teknologien, som Audi har været. Fordi Audi var den første i den her luksusklasse her, som kom med et firehjulstræk. Quattro Drive, så det er ret godt. Og så var også den her Audi Space Frame her, som er et aluminium chassis. Det havde de andre heller ikke. Så er det de to vigtige ting? Det ved jeg sgu ikke. Det skulle godt være, det er det. Det er da meget godt. Det havde de andre da ikke.